meget mere end 3 gange rundt om sig selv, før det er helt. Så kan du holde fast i den her. Og jeg holder fast i dig. Er du klar? Ja. Skal jeg gå med, eller? Så går alle lige en tur. Så bare fremad, Anna. Det er da vejt, så. Fordi jeg ikke har et bræt mere lille. Ja, og det er godt ikke så hurtigt mere. Nej. Vores stykke. Hvor langt skal vi nu? Ja, det er dig, der kender selv, men altså, hun sidder der bare sådan. Jeg ved ikke, hvad Jacob har forestillet. Jeg tror, han bare vil have en lille, du ved. Bare en lille runde. Jacob! Jacob! Hvor lange er de her ture, blev vi bedt at spurgt om? Ja. Jeg tror, det er det omvendte problem. Klarer det godt, Alva. Er det sjovt? Ja. Ja. Store pige. Der er langt ud til de stilfejler her. Skal jeg lige sætte dem op, så de ikke dingler hende på maven? Jamen, det må du gerne. Alva? Alva? Hej, kom lige her. Hvad var det, der lige skete der? Hvad har du lige lavet? Hvad var det, du lavede? Jeg havde føren lige der. Op i stigbåndet, og var du ude at ride? Nej. Var du ikke ude at ride lige før? Nej. Hvad skete der så? Nå, var du ude at gå en tur på hesten? Skal du ride på det? Ja, det var du. Det er sjovt, ikke også? Nå, faktisk. Nå, hej, Alva. Skal du op, prøv